grøn, Alva. Inger, kom her. Og kig, hvor du kører, Christian, ikke? Du er meget, meget dygtig til at køre, synes jeg. Han kørte ud meget om den Du er den der. dygtigste baby på 1,5 år. Jo. Kommer til at køre den anden vej. Christian, han kører. Det er ufatteligt, han kan styre egentlig udenom. Han styrer udenom, ja. Kig nu, hvor du kører, Christian. Han er ret god. Han styrer så hårdt. Hvor er han sej? Hvor er du sej? Kom, kør, Inger, kør! Nu går det galt. Nu kører jeg fik lidt for med super size. Kom bare. Altså, for at det er sådan båd med selv. Det var close. Det var store fast nu. Nej, den prøvede vi ikke. Hvorfor? Vi har ikke tid. Hvor er du dygtig. Han kørte den der, fordi han ville køre den rigtige vej. Hov. Det er især Christian, det der.